Siger du havregrød? Er det så havregryn, du skal have? Så. Og hvad så? Nej, Okay. Hvad skal vi så? det er bare godt. Skal vi lave havregrød? Det er Okay. Så må jeg putte det op i gryden. Sådan her. Okay. der. Sådan. Skal vi så ikke have vand i? Ja, vi skal lige have vand i. Ikke? Hvad skal vi lave nu? Hvad er det, vi skal have? Skal vi lave, skal vi lave havregrød? Ja, her. Sådan. Så op på komfuret her. Ej, pas på her, skat. Sådan. Hvad skal vi lave nu? Hvad er det? Ja, hvad er det? Hvad er det for noget? Hvad er det? Er det havregrød? Kan du sige det? Må jeg høre? Nej, ikke toer. Hvad er det her? Hvad er det? Nej, prøv lige at lade være med det. Det skal du ikke. Au, hvad så? Slår du dig der? Havregryn. Havregrød. Ja, det er sukker. Ja, havregrød. Skal vi lave det nu? Ja, okay. Så gør vi det. Kan du sige hej hej? Hej hej. Må jeg se? Kan du lige vinke? Nej.